God aften og velkommen til scene 10 her på Folkemødet på Bornholm. Det er mig en stor fornøjelse at byde velkommen til panelet, der står her ved siden af mig. Jeg selv kommer fra Grænseforeningen, der har arrangeret det her, den her debat sammen med Sydslesvigsk Forening. Mit navn er Merlin Christoffersen. Jeg er webredaktør i Grænseforeningen, og det er så mig, der skal styre jer og også igennem den her spændende debat om de åbne grænser i Europa. For det er jo sådan, at først flygtningestrømmen, så terrortrussel og senest coronapandemien har sat Europas grænser under pres på en nærmest hidtil uset måde. Og i forlængelse af det har EU-kommissionen meldt ud, at man vil komme med en reform af Schengen-samarbejdet, der har eksisteret siden 1985, for ligesom at vende tilbage til udgangspunktet, ikke bare før corona, men før flygtningekrisen i 2015, og åbne grænserne op og gøre det sådan, at staterne kun i aller yderste nødstilfælde, så at sige, kan ty til grænsekontrol. På den anden side står den danske regering, hvor Mattias Tesfaye, der er udlændinge- og integrationsminister, har meldt ud, at vi skal hente mere beslutningskraft hjem fra Bruxelles til København, og Danmark selv skal kunne bestemme, hvornår man vil åbne og lukke grænsen, eller hvornår man vil have grænsekontrol. Så er banen jo ligesom kridtet op. Spørgsmålet til jer, kære panel, er jo så, er de åbne grænser i Europa snart fortid? Og hvis de er, hvad vil det så betyde for det dansk-tyske grænseland, for det danske mindretal i Sydslesvig og for andre grænseregioner rundt omkring i Europa? Før vi går i gang med debatten, vil jeg lige kort introducere jer. Helt yderst har vi Katarina Sørensen, der er vicedirektør i Tænketanken Europa. Det er velkommen til. Og ved siden af står Peter Kofod. Du er jo fra Dansk Folkeparti, og du er medlem af Europaparlamentet. Og så vidt jeg er orienteret, stiller du også op til Folketinget igen. Det er korrekt. Yes. Og Jens A. Christiansen, som næste, du er generalsekretær i Sydslesvigsk Forening, som jo er det danske mindretals kulturorganisation. Og sidst men ikke mindst, Christian Juhl, du er medlem af Folketinget, og så er du formand for Folketingets Sydslesvigudvalg. Velkommen til. Før vi sådan helt går i gang med de lidt mere uddybende spørgsmål, vil jeg lige ganske kort spørge jer alle fire. Skal Schengen-samarbejdet, der jo som sagt har eksisteret siden 1985, Danmark tiltrådte i 2001, skal det fortsætte? Skal de åbne grænser i Europa være, eller fortsætte, skal grænserne i Europa være åbne, ja eller nej? Og jeg vil godt bede om bare at sige ja eller nej, så får I lov til at uddybe senere. Katarina, skal vi starte med dig? Jamen, så må jeg starte med at skuffe dig, Malin, fordi du har lige nævnt et af de mest højpolitiske spørgsmål for Europa og Danmark de her år. Og vi er en apolitisk tænketank, og vi har nogle fremragende politikere med os i dag. Så, men hvis jeg skal presses lidt, så når man har nogle regler, så bør man overholde dem. Så i det mindste, mens vi er en del af det her Schengen-samarbejde, og det har de regler, så skal vi også leve efter dem. Tak for det. Peter, jeg går ud fra, at du kan svare ja eller nej på det spørgsmål. Ja, det er jo et rimelig simpelt spørgsmål, men vi skal selvfølgelig have grænsekontrol. Ja, det skal vi. Godt. Jens? Vi skal have grænser, men det skal være åbne. Og Christian? Ja, jeg tror ikke, vi kommer af med Schengen, hvis det er det, du har spurgt om. Men jeg tror sagtens, vi kan lave åbne grænser og gøre det lettere for danskere og tyskere at krydse grænsen. Men Schengen fungerer ikke ordentligt. Var det et ja eller nej? Til at Schengen, til om grænserne skal være åbne? Grænserne skal i min ideelle verden være åbne, ikke kun i Europa. Tak. Katarina, du beskæftiger dig jo i Tænketanken Europa med Europa og særligt også med grænsespørgsmål. Og jeg kunne godt tænke mig at bede dig om at udlægge teksten for os og sige, altså, hvad er det helt præcis, der gør lige nu, at grænserne i Europa er under pres? Altså lige nu så er det covid-19. Og så er det selvfølgelig den migrationsdebat, som er et af de allerstørste temaer i Europa, og har været det nu i hvert fald 5 år, og vil være det også den kommende tid. Så det er de udfordringer, som grænsekontrollen skal løse. Så er der så det i det, at det nok også er blevet et spørgsmål om at have kontrol. Og det er i hvert fald også et symbol på at have kontrol, at man har grænsebomme, der kan gå ned. Så den vigtighed og den debat er der også i det. At det simpelthen er sådan et buzzword i dag at skulle have kontrol, og der også er stemmer i at have kontrol. Så den vinkel skal selvfølgelig også med. Tak. Og
Jeg nævnte jo indledningsvis, at EU-kommissionen arbejder på en reform af Schengen-samarbejdet. Hvad er det, EU har tænkt sig at gøre ved det her problem? Ja, held og lykke med den. Altså, ja, den har været undervejs rigtig længe og blevet skudt til højre rigtig, rigtig mange gange. Og nu er det så blevet, som sagt, det mest, et af de mest betændte spørgsmål på grund af, at corona jo også har vist, at mange lande gerne vil have grænsekontrol. Faktisk er de her grænsekontroller, både den med migrationskontrollen siden 2016 i Danmark, og så coronakontrollen, det er alt sammen sket inden for EU-Schengen-regler. Så et eller andet sted for kommissionen måske også bare tænke, hey, det fungerer faktisk, vi har et Schengen-samarbejde, der ikke er blevet brudt, på trods af, at vi nu har haft grænsekontrol i så mange år. Så hvad man gør ved det, det vil være, altså jeg kan ikke se, at man kan gøre alle tilfredse, for på den ene side, så er der dem, der siger, at vi skal tilbage til de åbne grænser, nærmest som om det var en menneskerettighed, på den anden side er dem, der siger, nej, det er det eneste, der kan give os den kontrol, vi skal have. Så, men kommissionen er jo kommet med en strategi her for nylig. Så hvad er det, de lægger op til der? Det er lidt den der Brexit-løsning der, hvor man siger, hvad gør vi med det her Nordirland-spørgsmål? IT. Så nu skal vi have kontrol, altså vi skal udvikle noget IT, som gør, at vi kan måske undlade at skulle ud af bilen og vise pas og åbne bagagebæret, men at der er nogle scannere, der kan se, hvad der er i bagagerummet, uden at man skal stoppe osv. Den eksisterer ikke alt sammen i dag, den teknologi. Man har nogle forsøg i den her strategi og nogle tiltag, man vil indføre. Også for at styrke de ydre grænser. Det kan vi vende tilbage til, men her er noget, hvor man alle er enige, det skal styrkes. Og der, gør man som i strategien her, der kom for lige. Så præmissen er sådan, styrke de ydre grænser, og så holde Schengen. Og så opfinde IT, som gør, at de ydre grænser på sigt skal kunne. Peter, nu til en kommentar fra dig til hele det her. Hvad hedder det? Du har tidligere kaldt Schengen for et cirkus. Kan du uddybe det? Jeg tror også, jeg har kaldt det noget, der var værre end et cirkus, for at være helt ærlig. Nej, for at komme tilbage til det forslag, som kommissionen har lavet, jeg synes, det er problematisk på to måder. Fordi for det første, så angriber man den nationale grænsekontrol, altså hvor regeringen klogeligt har sagt, vi ønsker at flytte beslutningskraft fra Bruxelles og Strasbourg til København og Danmark, så har kommissionen jo det modsatte udgangspunkt. Nemlig, at det kun er i nødstilfælde. Så man tager det her fra os. Det er den ene ting. Den anden ting, det er, at det er jo et fatamorgana. Jeg har ikke tillid til, at EU-systemet nogensinde får styr på de ydre grænser. Det har jeg ikke, fordi jeg sidder i den arbejdsgruppe i parlamentet, der arbejder med Frontex. Og hvor jeg bare kan se, at de tanker, der er om de ydre grænser, de er så fjerne for den debat. Og det, som jeg egentlig tror, er grundholdningen i Danmark om, at vi gerne vil beskytte og passe på. Så man kommer ikke i mål med de lukkede grænser, i hvert fald ydre grænser, i den forstand, som vi forventer, når vi taler om sikre ydre grænser. Til gengæld, så vil man gerne angribe de indre grænser, vi så har, og det synes jeg er et problem. Men må jeg så ikke spørge dig sådan helt direkte, vil du købe den præmis, at hvis de ydre grænser var sikre, så kunne man godt åbne op? Jamen, vi kommer aldrig derhen med det EU-system, vi har. Hypotetisk. Men rent hypotetisk, så vil det være en anden type grænsekontrol, man så skulle have. Men nej, jeg vil stadigvæk have kontrol. Jeg vil stadigvæk have, at Danmark siger, her starter vi. Og vi har selvfølgelig en interesse i at vide, hvem der krydser vores grænse. Kunne det være nogen, hvor vi lige skulle kigge i bagagerummet og alt muligt andet. Men hvis de ydre grænser var fuldstændig sikre, altså man gennemførte, lad os tage den australske model. Hvis det var det, man gennemførte, så er det klart, så ville det jo være en anden type kontrol ved de indre grænser, end det vil være, hvis de ydre grænser står åbne. Og den australske model, det er så der, hvor man graver et kæmpe hav rundt om hele Europa? Eller? Det er jeg ikke nogen planer om, kan jeg sige. Nej. Men man kan jo også gøre andre ting. Godt. Christian, er Schengen et cirkus? Det er i hvert fald en ordning, der ikke fungerer. Mm. Og derfor er det jo også, at Danmark kan have en midlertidig grænsekontrol i 5 år. Det stemmer jo ikke overens med noget som helst. Det er derfor, jeg nævnte de andre ting, fordi jeg var egentlig mere optaget af nogle konkrete, praktiske løsninger på de grænseproblemer, vi har i dag. Og da, Schengen bliver ikke løst i min levetid, det er jeg helt sikker på. Vi får ikke løst de ydre grænser, men hvorfor kunne vi så ikke alligevel kigge på de grænser, vi har, og gøre det lettere for dem, der ofte skal krydse en grænse, og som ikke skal generes af grænsekontrollen. Altså, jeg kører over Storebæltsbroen i min bil en gang imellem. Der har jeg sådan en lille dims i vinduet, og så klikker det hen, og så lukker bommen op, og jeg kører igennem, og når jeg skal hjem igen, så er det det samme. Det kunne vi sagtens have ved den dansk-tyske grænse, hvis Danmark og Tyskland var enige om det, og så var vi fri for alt det. Vi har haft rigtig mange diskussioner med mindretallene om pendlertrafik. Og dem kommer vi også tilbage til, men det lyder igen som sådan en teknologisk løsning på en måde, som skal redde os ud af en suppedas. Men vi skal jo finde praktiske løsninger i hverdagen. Ja.
Og når, vi ikke kan, når det store EU ikke kan løse det, det tror jeg ikke, de kan, så må vi jo nødt til at sige, at vi har nogle tætte naboer, vi skal have det, og så har vi også nogle andre problemer, som Schengen i den grad handler om, nemlig det, at vi skubber de store problemer med flygtninge, for eksempel ned til Italien og Grækenland, og så er vi jo et glade ved, at vi bor rigtig langt væk fra de der problemsteder, og så kan de jo slås og sætte pigtråd op dernede. Det er jo ikke en ordentlig og solidarisk løsning. Men må jeg også lige spørge dig helt konkret, fordi du sagde indledningsvis også, at grænserne skal gerne være åbne. Men jeg ved også, at Enhedslisten går ind for det, der så fint hedder national selvbestemmelse. Ja. Altså at det skal være op til den enkelte befolkning at bestemme, ja, hvornår grænserne skal være. Når jeg siger, at grænserne skal være åbne, så er det fordi, at jeg tror på, at vi kan skabe en verden, hvor alle folk lever godt og trygt og godt kan lide at bo der, hvor de er. Den dag det sker, og den dag vi har gode samfund, ligesom det danske, på hele kloden, så mener jeg, så er visionen inden for rækkevidde. Det er den ikke i øjeblikket, fordi der er så mange store problemer. Så det er så at sige også et hypotetisk ønske på den måde? Altså. Det er i hvert fald noget, der varer mere end et par år, det, ja, det må man sige. Hvordan adskiller jeres holdning til grænsekontrol sig fra Dansk Folkeparti, hvis du skal sætte ord på det? Jamen, jeg har ikke brug for så ekstreme holdninger til, hvem der må komme ind i vores land, som Dansk Folkeparti har. Jeg mener sagtens, vi kunne tage imod nogle flere flygtninge. Vi vil bare helst have, at det skete for eksempel under FN's vinger, fordi de er de bedste til at vurdere, hvem har reelt behov for flygtningebeskyttelse. For vi har jo en blanding af flygtninge og mennesker, der gerne vil op og arbejde. Jeg har sådan set heller ikke noget imod, at folk kommer til Danmark og arbejde. Også udlændinge fra Tyskland, Polen, og hvor de kommer fra. Bare det sker på danske vilkår. Hvis vi lige holder det til selve grænsekontrollen, så går I jo begge to ind for det, der hedder den nationale selvbestemmelsesret. Ja, hvis vi snakker om de der begreber, teoretiske begreber, jeg er tilhænger af, at i den her situation, så er det nationerne, der bestemmer. Og hvis der skal laves nogle aftaler omkring den dansk-tyske eller dansk-svenske grænse, ja, så er det nationerne, der tager en aftale. Okay. Fordi lige nu, der skal jeg ikke have EU til at bestemme, for så får vi virkelig befolkningerne imod os, og det synes jeg ikke, vi skal. Så vil jeg lige spørge EU-eksperten over igen. Katharina, hvad vil det betyde for EU og for Schengen, hvis det bliver sådan, at den normale tilstand, vi nu har oplevet under corona, bliver permanent, og de enkelte medlemslande får mere selvbestemmelsesret over, hvornår de vil lukke eller kontrollere deres grænser? Jeg tror på sigt ikke, at Schengen vil kunne fungere, uden at der er en vis form for koordination. Og den visse form for koordination, hvad er så det? I øjeblikket er det, altså jeg er fuldstændig enig, Christian, at det fungerer jo i princippet ikke, selvom reglerne ikke er brudt. Juraen er ikke brudt, men i princippet så ved vi godt, at det ikke rigtig hænger sammen. Men vi så også under coronakrisen, at da landene lukkede grænserne uden koordination, jamen, så kom der rigtig lange køer, der var kritiske leverancer, der ikke kunne komme igennem. Så indførte man grønne korridorer fra kommissionens side, hvor man sagde, at alle lande skal have et vejspor, hvor det maksimalt må tage 15 minutter at krydse grænsen. Og det er kun leverancer, altså handel, der må krydse til, og så kritiske vandrende arbejdstager, altså dem, der var i sundhedssektoren for eksempel. Så blev det også landbrugssektoren, da det var, at høsten skulle lukkes. Men den minimum af koordination, den tror jeg simpelthen ikke, vi slipper udenom. Og det kan godt være, at vi i Danmark tænker, nu træder vi ud af Schengen, fordi vi vil simpelthen have de her nationale grænsebomme. Men hvis resten af Europa fortsætter i Schengen, så er det stadigvæk et noget, vi skal forholde os til i Danmark, hvordan vi så koordinerer. Og det er bare det, EU gør i dag, fordi hvis 27 medlemslande hver især besluttede helt egne regler omkring grænserne, så ville vi opfå langt større kaos og langt større gnidninger. Så jeg tror, at det hele handler om den her minimum af koalition. Når man hører Danmarks høringssvar nu her til den kommende Schengen-reform, der er meldt inden årets udgang, så siger høringssvaret fra Mathias Tesfaye, at vi skal helt selv kunne bestemme. Og der tror jeg, at Schengen får svært ved at kunne overleve, eller i hvert fald de andre medlemslande vil i stigende grad sige, altså, fint, så passer I jeres grænser, og så laver vi et Schengen så for dem, der vil være med i det. Men nu snakker vi lige om det her med den nationale selvbestemmelsesret. Det skal være det enkelte land, og dermed jo også befolkningen, der skal kunne bestemme, hvis det er op til vores politikere her i hvert fald. Hvordan ser det ud med den europæiske befolkning og deres holdning til det her med grænsekontrol? Der er det interessante ved det, at der vil man både have åbne grænser og grænsekontrol. Altså, det er måske det paradoks, som det giver udtryk for. Ikke? Men hvis du i meningsmålinger har begrænsninger, ikke? Men hvis du stiller et spørgsmål, der hedder, hvad kan du godt lide ved EU? Så har vi gennem årtier på tværs af landene set, at den fri bevægelighed ligger helt oppe på toppen. Måske nogle gange, hvis der også bliver spurgt ind til fred,
jamen, så er det topargumentet. Men ellers den fri bevægelighed er virkelig populær blandt befolkningerne. Så hvis du så spørger et andet spørgsmål, skal landene selv kunne indføre grænsekontrol? Ja, det skal de også. Så altså, jeg ved ikke, hvordan de to ting nødvendigvis hænger sammen, men jeg tror, at det er altså, en vis grad af kontrol er nok efter migrationskrisen, terrornedslag i Europa, efter coronasituationen. En vis form for kontrol er nok i mangens interesse og ønsker. Så det handler om at finde den her balance med, hvordan kan man have et minimum af koordination og fællesskab, og så samtidig kunne sikre, at landene kan træffe de beslutninger, som giver mening internt i de lande. Men altså, uden en minimum af koordination, så tror jeg ikke på Schengen. Nej, men jeg synes, du sagde noget i forhold til, hvordan det skal fungere. Det kunne vi jo passende spørge dig om, Jens. Du bor jo selv i det dansk-tyske grænseland. Du bor i omkring Flensborg, og krydser jo egentlig din dagligdag ret tit grænsen. Ja, det det må siges, at det er blevet besværliggjort en smule det seneste års tid på grund af grænselukningen i forbindelse med corona, men også på baggrund af den grænsekontrol, der jo har eksisteret hen over sommeren. Og nu siger Mathias Tesfaye i magasinet Grænsen, siger han, at vi i Danmark ved bedst, hvornår vi skal have grænsekontrol. Og i yderste konsekvens vil det jo betyde, at grænsekontrollen er det nye sort, så at sige, eller den nye normal. Hvad vil det betyde for det dansk-tyske grænseland, hvis Danmark og Tyskland selv må bestemme, hvornår de vil indføre grænsekontrol, og der lige pludselig kommer en folkestemning, der siger, ja, det vil vi gerne? Jamen, det er afgørende for det danske mindretal, men det hele taget for det dansk-tyske grænseland, at vi kan passere grænsen nogenlunde uhindret. Mm. At der er grænsekontrol, det generer ikke mig. Altså, der er nogen, der påstår, at det grænseoverskridende samarbejde stoppede i 2016, fordi man skulle vise nogle papirer og så kunne køre videre. Det er en påstand. Altså, der fortsatte de grænseoverskridende samarbejdsmuligheder, som der nu var etableret. Men problemet opstår selvfølgelig, når man fuldstændig lukker for grænsen. Der er det jo afgørende for det danske mindretal, som jo har Danmark som moderland, at når navlestrængen skrues eller den bindes sammen, så mangler vi jo kontakt til vores netværk i Danmark, kunstnere og andre foredragsholdere og kulturfolk i det hele taget har ikke mulighed for at komme ned og være med til at dyrke dansk kultur i Sydslesvig. Vi kan ikke have kontakt til vores netværk, til vores samarbejde med forskellige foreninger her under grænseforening. Når den mobilitet, når den trafik, den ikke kan finde sted, så er det en meget stærk trussel for det danske arbejde i Sydslesvig. Altså, det danske mindretal er jo et nationalt mindretal, som eksisterer på baggrund af, at der også er en nationalstat, der hedder Danmark. Og af historiske årsager, så blev grænsen jo rykket frem og tilbage. Og derfor er vi dybt afhængige af en fri mobilitet, hvis vi vil bevare kontakten til dansk sprog og kulturrum. Men jeg vil også lige sige, at det er jo ikke så enkelt som så. Jeg vil påstå, at enhver sydslesviger, enhver sønderjyde, med historisk kendskab til, hvad der er foregået de sidste mange århundreder, har en ganske klar forståelse af, at Europa er vigtig, og mellemfolkeligt samarbejde hen over grænserne er væsentligt for at kunne fastholde fred. Og det projekt, det har EU simpelthen, det kan man ikke modsige, det projekt, det er lykkedes for EU, hvor man har fundet frem til nogle fredelige løsninger i forhold til nogle interesseforhold, og det er noget, vi også støtter fra Sydslesvig side. Når vi så siger, at vi går ind for grænser, men de skal være åbne, så hænger det jo sammen med, at Europa består ikke mindst af nationalstater og regionale områder. Altså det at forestille sig, at der engang vil udvikle sig de forenede europæiske stater, det er en ren illusion, mm-hmm. fordi Europa ligner ikke Nordamerika eller Kina for den sags skyld. Vi har omkring 90 forskellige sprog i Europa. Vi har omkring 40 millioner inden for EU lever mere eller mindre bundet til et nationalt mindretal. Så vores kulturelle hus er fyldt med mange værelser, og det skulle gerne være et europæisk hus, men at tro, at man kan blokere for, at man i et nationalstat eller et mindretal har mulighed for at kunne beskytte sit eget sprog, sin kultur, sin kulturarv, det er en illusion, og den vil vi gerne selvfølgelig bevare, også som nationalt mindretal. Men må jeg ikke lige holde op på det, du sagde med, at grænsekontrol generer dig ikke? Jeg vil da sige det før, fordi
De generede mig under coronatiden. Jeg ved, der er nogen netop under coronatiden, som har generet gevaldigt, og jeg ved, der stadigvæk er nogen, selvom vi er vendt tilbage til stikprøvekontrollen, som jo så har eksisteret siden 2016, stadigvæk siger, at man ved ikke, hvad der sker. Det kan tage et øjeblik at komme over grænsen. Det er ligesom, da vi ankom til Rønne med færgen i dag. Der stod godt nok grænsekontrol. Der var ikke en betjent ude, så vi kunne bare køre lige igennem. Men det kan også tage op til 25 minutter at krydse grænsen i dag. Jamen det er klart, det er noget, man skal have gjort noget ved. Er det ikke noget, der generer? Jo, det generer navnlig dem, der pendler frem og tilbage. Men dermed siger jeg ikke, at grænserne skal afskaffes. Men det er også dig. Nej, det siger jeg heller ikke. Men vi snakker jo om grænsekontrol. Ja. Godt. Du sagde også det her med navlestrengen til moderlandet osv. Så vil jeg gerne spørge dig, Peter. Fordi Dansk Folkeparti er jo det danske mindretals gode ven. Hvorfor vil I så gerne afskære den navlestreng, hvad jeg lige vil sige? Jamen, det vil vi heller ikke. Vi kommer til at holde fast i det danske mindretal, og det tror jeg jo er på tværs af partierne. Det ved Christian mere om, end jeg gør for sit arbejde i udvalget. Men det kommer vi jo ikke til. Der var en situation sidste år, som jo var det ekstreme scenarie, hvor man lukkede det hele af, fordi vi ikke vidste, hvad det var for en sygdom, vi stod overfor. Regeringen traf den beslutning. Jeg var enig med regeringen, fordi der var ingen af os, der vidste, hvad der ville ramme os her. Og det har selvfølgelig været træls, rigtig træls for nogle mennesker i en periode. Det er heldigvis slut, og man er vendt tilbage til en situation, hvor man jo godt kan krydse grænsen. Jeg har ikke oplevet at holde i kø i 25 minutter, jeg har også krydset grænsen ofte. Det har jeg ikke prøvet endnu. Normalt så tager det, altså, det er meget smertefrit normalt. Men nu siger du jo også, at du gerne vil have mere kontrol. Ja. Men der er jo mange måder at have kontrol på, ikke? Ja. Jeg er lidt ked af, at diskussionen altid kommer til at handle om grænsebomme. Jeg var nede og besøge politiet nede i Padborg, og så den måde, de arbejdede, dygtigt politiarbejde, hvor grænsekontrollen var et element ud af flere elementer, som de brugte for at bremse grænseoverskridende kriminalitet, for eksempel. Og hørte jo, hvor værdifuldt at det kunne være. Men det handler jo også om ny teknologi. Altså det har vi jo talt om i mange år, men altså ny teknologi, bare det at have nummerpladescannere gør en forskel. Men vi kommer ikke udenom, at der skal være en form for permanent kontrol, der også inkluderer, at der er mænd og kvinder i politiuniformer, der arbejder i området, som er til stede ved vores grænser, der kan gribe ind, hvis der sker et eller andet. Så man skal ikke tro, at computerprogrammer og scannere og kameraer kommer til at aflyse alt det, der foregår, fordi det er jo langt mere nuanceret, hvad vores politi går og arbejder med. Så du vil ikke tilbage til det, vi havde over sommeren? Jeg vil ikke tilbage til, at der står en betonklods ude på vejen. Nej, men jeg mener bare, at der var pendlere, der talte sammen, at de sad i et kø i sammenlagt 72 timer i løbet af en sommermåned sidste år. Ikke? Ja. Det har været super irriterende for dem. Det er ikke de tilstanden. Nej, vi skal ikke tilbage til, at folk de holder i kø og alt muligt andet. Men der er jo flere ting i det. Altså, det handlede jo også om vores testkrav, for eksempel. Ja. Det var kom bag på mig, men det er åbenbart væsentligt sværere at få en coronatest hurtigt i Flensborg, end det var på den danske side. Så der var en hel masse ting, der var nyt, som skulle prøves første gang. Så egentlig fuld forståelse for, at det har været svært at få det til at passe. Men jeg synes også, det går bedre nu. Men er det ikke også, Katarina, et udtryk for det her med den manglende koordinering, hvad jeg lige vil sige, i EU? Altså det her med, nu ved jeg, at det har været op at vende, at man skulle have et EU-coronapas, så vi alle sammen kunne komme ud og besøge hinanden igen, og kunne komme ind i hinandens lande, men det er så faldet til jorden, fordi det kan man simpelthen ikke blive enige om. Jamen, der er kommet coronapas, det kommer her først. Det kommer nu? Det kommer nu, men det er jo ikke noget, der får, undskyld udtryk, bomben igen, jeg ser bomben hele tiden, men det er jo ikke det, der får bomben til at gå op. Det er bare en standard, der viser. Hvis du ser det her dokument, så har du en gyldig test. Men du har ikke en gyldig adgangsbillet til et andet land? Nej, det er landet selv, der bestemmer det. Det har ikke noget med landets selvbestemmelsesret at gøre. Men nu her med de her systemer og IT'en der har vi jo et andet problem i Danmark, og det er jo noget, der vil gøre den her debat meget, meget længere. Men det er jo, at vi jo netop også har et retsforbehold, som gør, at vi ikke kan dele data. Politiets data kan ikke bare deles med Danmark, fordi vi netop har det her forbehold. Noget af det, man lagde op til i den Schengen-strategi, du nævnte, det var, at man ville give politiet ved grænsen bedre ressourcer til at kunne se, om en person havde krydset en anden grænse osv. Her skal vi også være opmærksom på, at vi får vi kan få nogle udfordringer med at så få adgang til vi det. Kan få. Så der, det er ikke, fundet, det kan det ikke lige opfundet endnu. Det vil jeg meget gerne spørge Peter til om lidt, men bare lige sådan for at sige, hvad hedder det? Det her med grænsekontrollen, den grænsekontrol, vi har haft indtil videre med stikprøvekontrol og så videre, nu debatterede vi lidt frem og tilbage, om det har været generende, eller om det ikke har været generende, hvor lang tid det har taget. Findes der nogle undersøgelser,
der siger noget om det? Vi har snakket med nogle eksportvirksomheder, nogle transportfirmaer, som siger, at det bestemt ikke er nævneværdigt, hvad de har oplevet af gener på baggrund af det. Dertil kommer det selvfølgelig også koster nogle penge, og de penge kan jo også bruges andre steder. Ja. Så selvfølgelig må det jo også afhænge af, hvor bruger vi pengene bedst i forhold til det, vi gerne vil opnå, som jo blandt andet er at stoppe illegal indvandring. Ja. Så er det desværre nødt til at... Ja, Katarina bliver desværre nødt til at forlade os før tid i dag. Vi siger, eller jeg siger i hvert fald tusind tak for din deltagelse. tak. Fortsat god debat. Godt tak. Hej. Men du havde en kommentar. Ja, det er fordi, at jeg synes, vi skal skelne lidt. Ikke? Fordi selvfølgelig har Danmark forbeholdt, og vi kunne jo i princippet i morgen sige, at vi vil ikke følge Schengen-reglerne. Men Schengen-reglerne har fordele, men det har sin pris. Det kan vi lige så godt sige, som det er. Og hvis vi betaler den pris, ja, så kan vi få de fordele ud af det. De, der er meget vilde efter at få flygtninge eller indvandrere ud af Danmark, ja, de skal jo ikke ønske sig at fjerne Schengen-reglerne, fordi så kan vi ikke aflevere flygtninge til de lande, de kommer fra. Altså den gamle førstelandsregel om, at man skal blive, eller man skal melde sig i det første land, man kommer til, som i øvrigt er en asocial regel, som betyder, at de nordiske lande, de er privilegeret, fordi der er rigtig langt herop i forhold til Italien. Og det. Og det, der er en hel masse ting der, som vi er nødt til at diskutere, og det gjorde vi i øvrigt for ikke så længe siden, da vi havde en diskussion omkring EU. Der var den højt op at køre, og det var ret interessant, synes jeg, at diskutere det dengang. Og jeg tror bare, at i en situation, som vi er nu, der tror jeg, at Jens har ret. Vi skal prøve at se på de praktiske ting og sige, det Schengen, der nu er engang er der, ja, kan det gøres mere effektivt, så kan vi gøre det lettere internt. Men vi kan også gøre en hel masse andre ting. Altså for eksempel, da jeg skulle ned til Flensborg i sidste uge, så trillede jeg bare igennem grænsen. Der var ingen tysk kontrol overhovedet. Og så da jeg skulle hjem, så var der jo de danske. Men de, jeg ved ikke, om de kigger på min hudfarve, eller min nummerplade, eller hvad ved jeg, min størrelse. Ja. Bliver bare vinket igennem. Jeg har ikke været stoppet endnu i de gange, og det er der nogle gange. Og der mener jeg, jeg synes, der var en objektiv begrundelse til at have en grænsekontrol og inddæmme amtsmæssigt og helt ned i sovne indsatsen mod corona. Fordi at det viste sig jo, at vi var enormt effektive til at få slået coronaen ordentligt og effektivt ned, sådan at vi i dag rent faktisk både har rigtig mange vaccineret, men også har et effektivt testsystem. Det synes jeg jo, at Tyskland har. Jeg har tre gange blevet testet inden for de sidste 3 uger i Flensborg. Det tager ikke længere tid end i Danmark. Lad os sige, at nede på havnen der er det jo hammer effektivt, det de har dernede. Og det der problemet, det er jo bare, at Danmark vil ikke anerkende en attest for eksempel fra Polen eller Ungarn, hvor man ved, at man kan købe den slags ting under bordet, bare du betaler for det. Og det er jo igen sådan et spørgsmål om koordinering, om udveksling og autorisation. Autorisation og udveksling af data osv. Det bringer os lidt tilbage til noget af det sidste, Katarina sagde, før hun gik. At hvis det var, at man skulle være med på noderne, så at sige, i forhold til den teknologiske udvikling, som EU-kommissionen jo foreslår i den nye strategi med nummerpladescanner osv. udveksling af data, så skulle man måske også kigge på det retsforbehold, Peter, eller hvad? Nej, det skal man ikke. Det skal vi sørge med at være rigtig glade for, at vi har det retsforbehold. Men Peter, er du så ikke med til at bremse den proces, der hedder at sikre de ydre grænser i Europa? Nej, det er jeg ikke. Tværtimod. Altså, jeg ser jo hele udfordringen i den retning, EU har bevæget sig. Det er jo et produkt af, at man har valgt, at alt skal være overstatsligt. Og det er jo det, der blandt andet udfordrer vores retsforbehold. Man har vidst det her i mange år. Det vidste man, dengang man ratificerede traktaten, at det her det ville blive et problem for Danmark. Man gjorde det alligevel, et flertal i Folketinget gjorde det med åbne øjne, velvidende, at det her det ville jo putte os i en situation, hvor vi skulle kigge på parallelaftaler osv., med mindre man kunne narre os til at droppe det her retsforbehold. Så det synes jeg er væsentligt, at jeg kan sige, at i forhold til grænsekontrol og politiets arbejde, jeg havde for et par år siden fornøjelsen af at besøge de danske betjente, som arbejder i Europol. Jeg var dernede, dengang jeg sad i Folketinget, og jeg må ikke citere for det, der sker på sådan nogle ture. Men jeg kan sige det på den måde, at jeg havde et indtryk af, at nogle af mine kollegaer, der havde talt varmt for at afskaffe retsforbeholdet, de havde glædet sig længe til, at de skulle ned og møde de her ulykkelige danske betjente, der sagde, at der ikke var noget, der virkede. Det var mildest talt ikke det indtryk, vi rejste hjem med. Så man har fundet nogle praktiske modeller, men det er rigtigt, den teknologiske udvikling
kan på et tidspunkt måske forandre præmissen. Vi er ikke der endnu. Det hele det fungerer, og det kommer det også til at fortsætte med. Men du er ikke helt afvisende over at... Over at afskaffe retsforbeholdet? Jo, det er jeg. Nå, men i fremtiden, tænker jeg, du sagde lige, at det kunne måske ændre præmissen. Det vi kan se nu, der tror jeg ikke, at det er en aktuel diskussion. Okay. Altså, jeg kan jo ikke svare på, hvad der sker om 10 år, eller når jeg bliver en gammel mand. Men lige nu, der fungerer det, og det er også mit indtryk, at det fungerer godt. Og så ser vi, hvad fremtiden bringer. Men altså, den diskussion tager vi jo, når den opstår. Men nu snakker vi om det her med Europa, det samarbejde og så videre, Jens. Jeg ved, du jo også er aktivt i internationale organisationer, blandt andet i Federal Union of European Nationality, som er en samling af alle nationale og autoktone mindretal i Europa, en paraplyorganisation. Så du møder jo rigtig mange mennesker ude fra Europas grænseegne. Og det er jo sådan, at cirka, det er i hvert fald tal fra EU-kommissionen, at cirka 150 millioner mennesker ud af de 420 millioner Schengen-borgere lever i et grænseområde. Ud fra din stol, tror du så, at de, at sådan, at de oplever nogle af de samme udfordringer i forhold til grænsekontrol, i forhold til det her med sammenhængskraften hen over grænsen osv., som I som mindretal oplever i grænsen? Jamen, de mindretal, der ligger i forskellige europæiske regioner, som er grænseegne, og hvor der taler om nationale mindretal med et moderland, de er selvfølgelig dybt afhængige af, at passagen ind i deres moderland er helt fri og åben. Så på den måde så har vi flere områder inden for FUA'ens medlemskreds, der selvfølgelig har lidt under de coronarestriktioner, der har været i forhold til grænser. Og så skal vi lige huske, det er jo ikke kun i det dansk-tyske grænseland, at der har været lukkede grænser og henholdsvis øget kontrol. Det har der også været meget kraftigt og meget stærkt, for eksempel mellem Tyskland og Østrig. Så det er jo ikke kun et anliggende, det er ikke kun en emnekreds for os her i vores område. Men det er helt indlysende, at de her grænser, og jeg vil ikke tage stilling til, om grænserne, om de nu skal nedlægges eller ej. Grænserne, de er der, og det er der mange naturlige årsager til, også af kulturhistoriske osv. Men det vil jeg så sige, det er heller ikke det, vi diskuterer. Nej, men nu prøver jeg på ligesom at gøre rede for min præmis for det, jeg siger. Men vi bliver nødt til at anerkende, at hvis vi vil have en fornuftigt fungerende mindretalspolitik hen over grænser, så skal de her grænser være mobile for mindretallene. Det gælder for det danske mindretal i retning af Danmark, og det gælder for det tyske mindretal i retning af Slesvig-Holsten, henholdsvis Tyskland. Og der må jeg så sige, efter at vi oplevede lukning af grænsen sidste år, 11. marts, hvor den blev hermetisk lukket, begyndte vi så at få en dialog også med forskellige beslutningstagere på Christiansborg, og efterhånden forstod de, at de blev også nødt til at gennemtænke, hvad kan vi gøre særligt for det dansk-tyske grænseland. Fordi der er der en grænsemobilitet, der er grænseoverskridende samarbejde, som vil være fuldstændig tåbeligt og sætte forhindringer op overfor. Det er i nogen sammenhænge rent politisk, er der jo tale om grænsesamarbejde, grænseoverskridende samarbejde, som er blevet opbygget igennem årtier. Og det lykkedes os så med mange gode kræfter, og herunder også Sydslesvigudvalg, at gøre regeringen opmærksom på, at det skulle man altså lige have med, når man drøftede grænsekontrol og lukning. Og det vil sige, at allerede i juni, juli sidste år, kom der så en lettelse i forhold til, at der kom en lempelse i relation til dem, der bor i Sønderjylland og Sydslesvig. Ja, fordi I kom jo i maj med en fælles opfordring fra alle organisationer i det danske mindretal, hvor I direkte sagde til regeringen, åbn grænsen. Og nu kunne det jo have været dejligt at have en fra regeringen her, eller fra Socialdemokratiet, for at spørge, hvorfor der skulle gå så lang tid, kan man næsten sige. Jo, synes jeg også, at det er fair at sige, at det er en vanskelig problemstilling. Det er vi helt og med grundlæggende, på. Men, så var det bekæmpelse af corona. Men og de gerne... første uger sagde SSF, og nu taler jeg ikke nødvendigvis på alle foreningers vegne, men SSF's holdning var, kære venner, vi er i en global krisesituation. Og der er der ikke forskel på folk, der er dansk mindretal eller flertalsbefolkning. Der sagde vi helt klart, at nu må vi rykke sammen, og der er nogle forhold, der skal håndteres, og det kan også gå ud over nogle særlige mindretalspolitiske forhold. Men det er en længere diskussion omkring det her med corona hen over grænser, hvor skulle man lukke af for at inddæmme smitten mest muligt osv. Det ved jeg, der også er rigtig, rigtig mange holdninger til. Men i forhold til det her med, at du sagde, at der så blev indført nogle mere lempelige regler
for mindretallet blandt andet, men i det hele taget for grænselands beboere var det jo. Hjalp det? Ja, det gjorde det. Mm. Og det, man skal være opmærksom på, det er sådan set ikke engang sådan en som mig, der led mest, fordi jeg er i den situation, at jeg er dansk statsborger. Men den tyske statsborger, som er medlem af det danske mindretal, og det er de fleste, de oplevede jo lige pludselig, at deres hjerteland, deres moderland, kortet af for, at de kunne rejse over grænsen og besøge venner og bekendte, tage deres sommerhus og hvad de nu ellers foretog. For dem var det meget, meget hårdt at opleve at blive sendt tilbage, når de kom til den danske grænse. Men det fik vi sådan løsnet op for, og alt i alt så er det min grundholdning, at vi fik gjort de rette mennesker opmærksom på, at der er noget, der hedder det dansk-tyske grænseland, og det vil sige, dem, der sådan set måske lever mest isoleret i en københavner-bobbel, de blev belært blandt andet af vores gode venner fra det sønderjyske og det midtjyske. Men nu er det ikke for at lægge ord i munden på dig eller noget, men, og det er jo igen ærgerligt, der ikke er nogen fra Socialdemokratiet, men du siger jo, at de skulle gøre os opmærksom på det. Ja. Altså sådan, der var ikke den opmærksomhed i forvejen, og det er vel også noget, man skal tage til efterretning i mindretallet. Derfor er det vigtigt, at vi har et kontor på Christiansborg. Yes. Jeg vil gerne lige vende tilbage, fordi jeg er helt med på præmissen om det her med, at man gerne vil have åbne grænser, hvis alle kommer op på en levestandard, hvor det kan lade sig gøre, uden at man har en masse migration på baggrund af fattigdom osv., kriser med mere. Men i forhold til den nationale selvbestemmelsesret over for grænser, hvad nu, hvis der lige pludselig kommer en folkestemning? Vi ved jo allerede nu, at der jeg mener, det er mellem 60-70% opbakning til grænsekontrol i Danmark, i den danske befolkning. Hvad nu, hvis stemningen kommer derhen, at man gerne vil have en super hård grænsekontrol? Skal Danmark så indføre den og afskære det danske mindretal, Christian? Jamen, det er jo det forbandede ved demokrati, ikke? Altså, jo. Man kan jo beslutte, at det er ikke altid demokrati fremmer de klogeste løsninger, men det er de bedste, fordi de er mest holdbare. Og når jeg siger, at det er godt at fokusere i nationalstaten, så er det fordi, at hvis så, at der er en holdning i Folketinget for eller imod, ja, så er den mere holdbar, end hvis den kom fra EU. Det er 110%. Fordi vi kan se i de østeuropæiske lande nogle forfærdelige stemninger, man kan skabe af nationalisme og det, der er værre. Hvis det er, at man får en situation, hvor folk føler, at der er nogen langt væk, der bestemmer over en. Det er galt nok med København, som du kan høre på Jens. Men hvad hedder det? Hvis ikke befolkningen har tillid til, at politikerne tager den bedste beslutning ud fra de præmisser, der nu er. Det har vi jo mærket under coronaen. Folk har været enormt loyale, og de fleste indsatser er taget ikke via lovgivning, men via opfordringer og anbefalinger. Og folk har stået i kø for at sige, at vi skal ud af den her krise. Hvad skal vi gøre? Og det er jo derfor, de har haft næsten grænseløs tillid til vores statsminister i et års tid. Men, nu begynder det selvfølgelig. Ja, men i yderste konsekvens, så vil det, undskyld ordvalget, men bare være ærgerligt for Jens og resten af Sydslesvig. Nej, det kommer aldrig til at ske. Altså nu udtaler jeg mig mest på egne vegne, fordi at Sydslesvig-udvalget har ikke diskuteret, hvorfor en fælles holdning vi har til Schengen, for eksempel. Nej. Men vi er enige om, at grænsependlerne, de skal have lettere forhold. Og det gælder både Jens og hans danske mindretal, det gælder også det tyske mindretal. Fordi at der er så mange, der krydser grænsen, det gælder jo også i Sverige og Danmark. Ja. Det kommer i hvert fald ikke til at ske. Og den løsning vil vi finde, det er helt 110, om så det skulle være 60% mennesker, der var så tålige, at de sagde, at vi skal have totalt lukket grænser. Ja. Så ville der i hvert fald på mindretalsspørgsmålet være, der, i dag er det 100% opbakning om, hvad vi laver i Sydslesvig-udvalget. Det er jo så det fine ved det, ikke? Der er sgu aldrig nogen, der stiller spørgsmålstegn ved, om altså, vi har nogle enkelt ting, vi stemmer om, men det er godt nok få. Altså, så det kommer i hvert fald ikke til at ske på din vagt. Jeg vil egentlig gerne have ført diskussionen videre. Jeg kan se, at vi nærmer os en afslutning på denne debat, desværre. Jeg er tiden jo ved at rinde ud. Jeg vil her til sidst bare ganske kort, I har 2 minutter hver, høre jer. Hvad er det, I både tror og håber, der kommer til at ske med Schengen i fremtiden? Jeg ved ikke, om du vil lægge ud, Peter. Jeg håber, at vi får så meget styr på de ydre grænser, at vi kan begrænse indvandringen. Altså, at vi kan være i kontrol over den situation, der er ved vores ydre grænser. At vi ikke står i en situation, hvor vi skal forhandle med Erdogan og alle mulige andre, der skal holde folk tilbage, men at vi faktisk kan tage ansvaret for vores grænser selv. Det er den ene ting. Den anden ting, det er, at jeg håber selvfølgelig, at der er muligheden for, at nationale stater som Danmark selv kan sige, at vi ønsker,
en form for sikring ved vores grænser. Uanset om det er mod Sverige eller om det er mod Tyskland, men at det selvfølgelig også foregår på en måde, hvor at du stillede spørgsmålet til Christian om altså, hvad nu hvis et flertal sagde, der skal bare nærmest bygges en mur, og alt skal holdes ude. Det kommer jo aldrig til at ske, og vi kommer aldrig til at slå hånden af det danske mindretal i Tyskland, og vi kommer heller aldrig til at lukke det tyske mindretal i Danmark inde her. Men selvom vi har den holdning, så kan vi jo altså godt have nogle stærke grænser, og det ønsker jeg ganske bestemt. Tak. Tak. Jens? Jamen, jeg håber, at man bliver enige om i de her Schengen-forhandlinger nogle rammebetingelser, der gør, at man bilateralt imellem Tyskland og Danmark kan sikre, at man, den grænse, man har, den er relativt åben i respekt for det dansk-tyske samarbejde hen over grænsen. Det er min opfordring at have det i fokus. Det var væsentligt under 2 minutter, men tak. Jamen, det kan siges ret meget kort. Christian, du får... To ting. Jeg håber, at man fastholder relativt fleksible løsninger, sådan at vi kan finde konkrete løsninger i konkrete situationer. Det er den ene ting. Den anden ting, det er, jeg håber, altså til de fleksible løsninger hører også en solidaritet. Jeg synes, at de fleste lande i Europa er ganske usolidariske, og vil ikke tage deres del af de flygtninge, der gerne vil til Europa. Vi er alt for kredsende med at tage nogle folk ind. Vi har både rum og plads til at kunne tage mange flere flygtninge. Men landene kan ikke blive enige om det. Da de kom ind i landet i 2016, så lukkede alle døren omkring sig. I stedet for at sætte sig omkring et bord og sige, hvis du tager 100, og du tager 300, og du tager 500, så har vi løst problemet. Nej, der siger man, det skal de andre gøre. Og det er det usolidariske. Det andet det er, at vi skal finde nogle bedre måder at løse grænseoverskridende kriminalitet på. Den er ikke god i dag, fordi den handler ikke om en grænsebom eller om grænsebetjente. Den handler om teknologi, og den handler om nogle sikre systemer til at kunne udveksle data. Det sker delvis i dag. Altså, det dansk-tyske samarbejde er ret godt, hvor tyskerne er en lille stykke ind i Danmark, og danskerne er et lille stykke ind i Tyskland, og hvor man finder ud af at varsle hinanden, når der er et eller andet undervejs. Det har vi jo set masser af fjernsynsudsendelser om. Hvis vi havde det, så ville mange være ret rolige ved og så sige, at så gør der ikke noget af det. Pendlerne, de kører frem og tilbage, eller turisterne, eller Jens Nejen skal til København. Den risiko tager vi godt tage så. At Jens kører til København. Jamen, med de ord vil jeg bare sige tusind tak til jer tre. Det var jo 4, men det tilbageværende panel. Christian Juhl, Jens A. Christiansen og Peter Kofod. Tusind tak, fordi I tog jer tid til at komme og debattere det her ret væsentlige spørgsmål, jo ikke bare sådan rent politisk, men egentlig ret væsentligt spørgsmål for alle europæere med os her til aften. Og jeg kan lige sige til publikum, at hvis der er nogen, der tænker, at de gerne vil læse lidt mere om det, magasinet Grænsen ligger her et eller andet sted. Jeg er ikke lige helt med på, hvor det ligger. Det ligger herover ved udgangen. Kan man tage med til jer derhjemme, kan jeg sige, at det ligger også på nettet. Det kan findes på Grænsefindings hjemmeside, kvitterfrit i digital udgave. Så... som sagt, tusind tak for i dag, og fortsat god folkemødeaften her på afslutningsaftenen i Allinge. Tak for nu. Selv tak.